Lige nu der er vi færdige med idræt, og vi har sådan... Det er fredag i dag. Vores første uge er over. Altså sådan, vores første sådan, uge er overstået. Og lige nu skal jeg til og i bad sådan med Therese og Emilie. Jeg tror lige, hun har hoppet i bad. Vi har lige haft idræt. Fedt. Og ja, jeg vil skrive en huskeliste, som jeg skal hjem. Vi har fået vores telefoner tilbage i dag, og jeg har afleveret min igen, fordi at jeg har sgu brug for min. Så frække telefoner. Så den har jeg afleveret igen, fordi jeg ved, at får jeg den tilbage nu, så bruger jeg den alt for meget, og så kommer jeg ikke til at være sammen med alle de andre. Så, derfor har jeg afleveret den igen, og nu er jeg lige ved sådan at finde min shampoo, og har fundet min håndklæde og sådan noget. Og det kan til at gå stærkt, fordi at klokken den er et eller andet, og jeg ikke ved, hvad er. Den er 24, og klokken 4, så skal vi stå nede i forårssalen. Skal det være i vores omklædte tøj? Vi skal til noget byfest, og vi brører op. Lige her omkring, det er sådan 1 kilometer op. Der skal vi til byfest, så lige nu der er vi sådan lige ved at gøre os klar til at komme afsted og sådan noget. Eller vi skal lige bade, og så skal vi tænke os klar. Yes, nu sker det, at vi har lige været bade. Ja, og nu ja. Skal... lige nu der har vi lige været bade, og lige nu der skal vi så til og ned i fordragssalen og have noget indforskning. Fordi vi skal til karneval i aften. Karneval. Byfest. Eller andet. Yes, nu der skal vi simpelthen ned i fordragssalen og have noget info og sådan noget ting. Eller andet ting. Og mit hår er stadig drivbåt. Mig og Therese. Så. Ja. Det, der sker, det er, at vi har blevet udleveret nogle ting, og nu der skal vi op og klæde os ud. Tak for at jeg er nået så langt, som jeg har fået mit tøj på, og har lavet, hollandske plætninger. Super. Men lige nu, der har vi sådan klædt os ud, og jeg har fået flettet på hollandske, og lige nu, der skal vi sådan til, vi skal afsted om en 40 minutter eller sådan noget. Og jeg skal have min ridestøvler på, fordi det er sådan cowboy, indianer og alt muligt underligt tema. Mexikaner. Så vi er bare gået all in alle sammen. Så bliver her godt. Lige der har vi fået vores ting på, lige nu står vi og venter på, at alle er klar, og vi kan komme til at køre her om en halv time. Og jeg har fået olie kørt på håndled, så det kører jo smækker lækker. Okay, det er så slemt, var det ikke da det er sådan. Og så har jeg også kædet olie kørt på bukserne og sådan noget. Men det er sgu lige meget, at vi får en hyggelig aften, og det bliver mega fedt. Og jeg glæder mig sygt meget. Vi skal køre den prævogn, der står bagved, hvis I kan se den. Så det bliver lækkert. Og vi skal køre om... Jeg skal lige tænke mig om 20 minutter. Kind of. Og nogle kører måske lidt før end andre, og nu prøver vi at se, hvad vi gør. Yes, det skal lige der, vi kommer herop. Velkommen til. Og hej. Ja. Hej. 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 Vi kommer herop. YouTube. Klokken den er 20, og ej hvad, hvad fanden er klokken? Den er 20 minutter i 6. Ja, det er som Victoria sagde, det var en rigtig god ting. Jamen jeg vil godt selv, er det sådan her? Ja, den filmer. Der. Hej, velkommen tilbage. Lige nu står vi lige her og laver sådan nogle løjer. Skuddet til Hanebjælken, 58, fordi det der er de fede bror. 56, jeg lover, at den er den bedste. Nej, Hanebjælken. Og nu skal vi lige give en roomtour her udenfor. Det her. Så hej. Hvad vil I gerne sige til jeres mor? Hej mor. Hvad med dig? Hej. Jeg savner også dig, mor. Hey. Ses på YouTube. Jeg er kraftedeme YouTuber nu. Jeg vil gerne være
Så er der sådan nogle indianer herover, men vi er fandme bare kobøjder. Jeg synes, vi er flottere end de der indianer. Hvordan holder med det her? Kobøjderlinjen. Ja, det ved jeg ikke, hvad det betyder. Ja, ja. Har du stoppet med filmen? Nej, nej. Jeg skulle da i gang med at give en roomtur det hele. Ja, skal du ikke give en roomtur her? Okay. Cykelpladstur. Herovre er der sådan nogle gutter, de har ikke noget tøj på. Er du gang med at lave en weekend-vlog? YouTube-kanal. Vi holder den bare for hende. Og det skal lige pointere os, at Ida hun er single og bor til på Skagen, og jeg er single og bor i Sønderjylland. Yes. Hun bor i min røv. Det klipper vi på. Hallo, lad mig lige. Hallo, og der kommer Katrine. Vi vlogger fra Kirstines. Og der kommer Booker. Sig i julen. Booker, sig hej. Booker kan jo. Skilding. Stop, Booker. Ja. For satan. Stine. Kirstine. Kirstine, prøv sin blog igen. Yes, yes. Fordi vi må gå hjem af. Hvad, må vi sige hjem? Ja. Blogger du? Ja, vi blogger. Hej. Hej, Nana.
Fredericia. Jeg siger nu, der skal vi ned hen vores cykler, fordi vi er nogen, der tager hjem. Prøv at padle. Jeg ved ikke engang, hvor vi er henne. Den er 7:15, og den her hat sidder ikke særlig godt, for der er ikke nogen liste eller sådan ting i den. Det er luksus. Det. Yes, lige nu der skulle mig og Søren have været til at sætte en vask over, og så er der kommet 3 timer til festen færdig. Som bare så har drengene bare sagt om, den er trædet i de næste 3 timer. Og drengene, de havde bare smidt min sodavand ud i hækken. De havde kastet dem ud i hækken, så jeg måtte gå og lede efter dem ud i hækken, og så kom den anden Søren og hjalp mig med at finde dem. Anders, skal det bare have hele året? Nej! Det gør jeg, hvis det bliver glemt. Ja, så bliver jeg sådan selv. Nej. Hallo. Okay, jeg kan finde det fint her. Fuck yeah. Ham her, han er mørk, og han skal være lys. Og ham herovre, han er blond og skal være mørk. Det er allerede mørk, mand. Scheisse, mand. Jeg skal lige have låget til den her. Har du da en minut på, dude? Må jeg godt lukke ud, Agnes? Ja, bare gør det. Bare lave bakke op. Nå. Undskyld. Det stinker. Prøv at stikke hovedet til. Altså, det der, det er ikke her, så bliver du det her. Det er fucking ulækkert, det her. Skal jeg bare stå med at sætte ind, eller skal jeg bare stoppe? Ja, men når du så har med at sætte helt ind, så skal du stoppe. Det skal virkelig komme til at sætte ind. Hvad så nu? Er det nok? Jeg låner lige. Bare gør den. Nej. Hvad har I gang i, drenge? Okay, det er fint nu. Hvorfor sviger det i min hoved? Okay, må jeg godt til det her efter? Sviger det i din hoved? Jeg hjælper dig. Ja, det går sgu nok. Bliver det ved, så skal du ud, så er det fordi du ikke kan tåle. Griner. Nej, det er... Vi har ikke nogen knude til det. Ja, det gjorde det. Jeg har ikke. Jeg vil hente den. Hvem er der nogen af jer, der har en knude til det? Er det ikke godt? Jo, hvad synes jeg I? Jeg er helt smilig nu, det er sådan lidt trøst. Ja. Man kan heller ikke tænke om det. Marco, vi har bare afblejt hår. Jamen, skal vi ikke afblejt hår? Nej, det er for helvede. Er du YouTuber eller hvad? Ja. Fuck, nice. Ja, skal jeg finde det her med det? Åh, det er godt, jeg smiler. Gør den, der smiler. Hvor lang tid går det, til vi skal vaske det ud? Er det ikke Søren, der har tid på det? Der er 10 minutter endnu. 10 minutter endnu? Nej. Han er lige ved at være færdig med sin hårdkogning. Er du ikke, Martin? Er du ikke snart ved at være færdig? Kom så, Søren. Ja. Altså, jeg kan ikke finde ud af det, så lad være at spørge mig til råds. Og lad være at lytte på, hvad det er, jeg siger. Hvad er det, du står og hælder? Hun står og filmer. Nu du skal præstere, Søren.
Det står bare der med at dø i grin, altså. Kom nu bare. Ej, hold da helt kæft. Ja, det sagde han også i går. Yes. Shit. Hvor er den anden Søren? Ja. Spiller vi med den anden banehalvdel? Spiller I med den anden banehalvdel? Ja, spiller det rigtigt. Ja, anden Peter. Jeg har to. Sådan Søren. Skal jeg bare kalde jer begge to Søren, eller hvad skal jeg kalde den ene af dem? Lille Søren og Stor Søren. Jamen, hvem er Lille Søren og Stor Søren? Ja, han er sgu Lille Søren. Han er en bedre. Nå, kom. Jeg er ikke sort, jeg er sort. Nej. Er du glad for det? Jeg har lige ryddet lidt op i mit glædeskab. Og så lige til at sortere vasketøj og sådan nogle ting nu. Lager liv. Så det er fedt. Jeg kommer til at smide en af mine trøjer væk, så det er ikke så godt. Jeg plejer aldrig at være sådan en, der smider noget væk, så jeg er rigtig overrasket over, at jeg har smidt den væk. Det gør du via den der dernede. Der er sådan en, der ligner en video. Sådan der! Nu slutter du det fra. Tryk lige igen. Nu er der sort skærm, jeg tror, den kommer. Ja, det var det nok, fordi vi ikke har lys her. Yay, ja, nu kan jeg se jer. Ja. Det vi kan se os selv. Hej, Kirstine! Hej! Yes, vi er lige hernede og få aftens kaffe. Altså, lige nu der har jeg lige haft snakket med min mor, vi har snakket færdig og alt sådan noget. Crap. Alt muligt. Ej, det var ikke så. Nå, men nu skal vi til i seng. Klokken den er 7:05. Og lige nu så kommer over godnat, vagterne rundt og alt sådan noget. Så. Kom her, alle sammen, og jeg håber, at I har meget. Hej, hej.